Så kan jeg holde varmen ud. Men du er pæn nu. Yes! Ja, men Laura, havde du sin personstrælle herovre på din kummer? Det er altså været noget. Ja, jeg har fundet en plads. Ja, ja. Eller trods. Det er faktisk ret godt. Tak skal du have. Og alle er klar til at svare på mit spørgsmål? Ja! Hvor skal vi hen? You're so consumed with how much you get. You waste your time with hate and regret. You're broken when your heart's not open. Det er crew derovre.
så er bussen fandme pakket. Det er fantastisk. Det er hårdt arbejde. Det siger jeg da.